Dalgas Boulevard den 1. august 2018 kører klokken 6:00 kører linje af mod Rapsøen. Klokken 6:00 kører linje af mod Glostrup Station. Klokken 6:00 kører linje 6 af mod Rødovrehallen. Klokken 6:05 kører linje 6 af mod Buddinge Station. Klokken 6:07 kører linje 34 mod Billedcenter Station. Klokken 6:13 kører linje 31 mod Vesterport Station. Klokken 6:16 kører linje. Klokken 6:16 kører linje 34 mod Flintholm Station. Klokken 6:17 kører linje 31 mod Vanløse Ålekistevej. Klokken 6:21 kører linje 34 mod Vestamager Nørresmindevej. Klokken 6:38 kører linje 6 af mod Emdrup Torv. Klokken 6:48 kører linje 34 mod Vest Søvang Rønnevej. Klokken 9:04 kører linje 72 imod Frederiksberg Rådhus ved Nordens Plads. Klokken 19:54 kører linje 9 af mod Rødovre Centrum. Klokken 23:33 kører linje 9 af mod Vanløse Ålekistevej.